Sådan. Ja, og så skal du have en rigtig mandedrik. Er ikke noget med spiritus i? Et glas limonade eller sådan noget? Hvad siger Thomsen? Vi har en orangeade, den er appelsin for i. Ja, tak, sådan en. Ganske som damen ønsker. En ekstra fin orangeade, Thomsen. Ikke? Ja vel, ja. Man skulle altså ikke danse med dig, Jenny, når man kun er et almindeligt mandfolk. Nu vil jeg godt have den cigaret. Alright. Satan er det. Det er jo en spiritusflaske. Kæft for helvede. Du holder ikke kæft, for det er noget svineri. Hvad er det? Hvad er det, der er noget svineri? Og poste deres glas fuldt af spiritus. Ja, undskyld, men det er noget helt delefakta. Det er en gammel ginflaske, jeg bruger af pebermynteessens i. Det er jo løgn. Jeg hørte jo selv, hvordan du og 22 aftalte, at de skulle drikke hende fuld, for at 22 kunne komme i seng med hende. Du er altså ikke bare en forbandet løgnhals, men du er også en skidt kammerat. Vend nu bare ikke op og ned på det hele. Det er dig, der bærer dig af som en skidt fyr. Nu tager du altså og... Jeg siger ikke noget til, du vil i seng med en køn pige. Men det er i måden, der er så meget tarvelig. Ikke alene bruger du trikser med at drikke hende fuld, men du gør det oven i købet, så hun selv tror, hun drikker postevand. Kan du så komme ud? Jeg går, når det passer mig, og ikke 0,0 sekunder før. Så kan jeg også nå at betale. Så skal der fandme også have smæk. Lad være for helvede. Må det faktisk slå ham ihjel? For helvede. Jeg er også altid for stærk. Han er bare bevidstløs. Kom med en våd klud. Værsgo, det er is. Nu skal jeg... Jeg tror, jeg går nu. Hvad skylder jeg? Øjeblik her. Tak. 3, 7, 3, 1, 21, 21, det er... Tak, det er 19 med slæb. Pengene passer. Meget tak her, meget tak. Farvel, frøken. Kan du så se, at du fik smæk? Selvfølgelig havde de ret her, men jeg kunne jo faktisk ikke gøre andet, jeg havde fået beskidt på. Herr Olsen? Ja? Må jeg gå med dem? Med mig? Ja. Der er ikke noget, de hellere må. Jeg mener, jeg kan slet ikke sige.